Du ser lidt stram ud på trækket. Hvorfor gør du det? Det er fordi, du har fundet på noget fucking lort. Jeg har en fest. Ja, det kan jeg da godt forstå. Du skal sidde bag kameraet. Velkommen til Typical TV. Har du det godt, Chris? Ja, det er fucking godt. Fedt. Robert Ølholm. Tak. Hvad er det, du kan? Hvad har du? Jamen, jeg har slanger, og jeg har rigtig mange af dem. Prøv lige at række tungen til kameraet. Så vi tænker bare, hvordan er det at slet fisse på den tunge? Min kæreste brokker sig i hvert fald ikke. Er det ikke sygt? Ikke efter, jeg kan tage fat, og så kan jeg... Nej, kan du det? No! Ultimativt! Robert Stam? Ja. Kan du filme dig? Ja, ja. Hvordan kan du filme dig? Jeg har det hele med her. Du skal se slangen. Du skal tage den ud, ja, til mig. Jo. Men den ser jo vred ud, mand, den her. Oh! Den vist. Siger den noget? Ja, det kan godt vise. Oh! Kom så. Ej, der er to! Der er to! Nej, det ligner noget, der er Medusas hår. En lille kommentar? Nej, det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem? Mm, det er bare fordi, man, der er varmt heroppe, så bliver man, kan man godt få det. Det har ikke noget at gøre med noget. Så du har det fint nok med slanger? Ja, det er fint. Hvis du kommer her. Hvad? Kom her. Der er slanger herude. Ja. Prøv at se, den er pæn. Den er flot. Ja. Igen sådan en, du ved, det bider ikke. Robert! Du har tænkt sig stadig ikke holdt den slange. Du sagde, at de ikke bed, mand. Du tænkte... Ej! Stop med blødende. Åh, hvor gjorde det ondt, mand. Typical TV, det er da noget lort, vi skal lave, mand. Nå, ej, den dunker i min finger. Hvad sker der med min finger nu? Jamen... Jeg kan mærke det. Så er stadig tænder i. Det kan da jo højst sandsynligt godt. Tak hånd. Og deres fingre kommer til at hæve op her de næste par dage. Har jeg bleg? Jeg har det virkelig bleget. Jeg har lige lavet forsikring, og så spurgte de... hvad man skal du være? Det er ikke en befarlig sport. Ja. Pas. Prøv at komme her, din fucking idiot. Se nu her. Der sidder tænder i mig! Robert! Det ser ikke fjernet den her. Ah! Du skal slukke! Idiot. jeg fik det sygeste chok.